Niklas, har du ikke lyst til at tage dig 10 minutter? Du kan alene imod en lodkost. Tror du ikke, jeg kan det? I don't know. Kan du? I don't know, kan du? Jeg kan sagtens spille imod en lodkost, men jeg kan også sagtens spille imod en Teemo. Jeg ved bare ikke. Altså, hvis det er, vi gerne vil bytte, så kan vi godt. Jamen, jeg ved ikke, om det er bedre. Altså, jeg ved ikke. Hvis Vilkos, han gør det rigtigt, så kan du overhovedet ikke gøre noget. Men det samme er det med Teemo, så du er sådan lidt svært lige meget hvad. Ja, indtil vi kommer ind midt game. Ja, exakt. Indtil jeg får min teammate. Ja. Åh, push den næste, mand. Nå. Du spiste et eller andet, du lærker på for noget. Hvem? Jeg tror sgu ikke, Emil, han er allergisk over for noget. Look at this boosted scrub. He's just standing there masturbating. Go dead! Go dead! Husk at smite den, Emil, ellers får du ikke din bonus. Hvor er Tito henne? No! Missed minion. I'm boosted. It says Tito. Tito, brug en potion eller hvad? Stress, at du stadig har den. Eller en mystery et eller andet sted. Hvad kan du... kan... hvorfor? Er den der Vilkos dårlig? Sådan, like, er han boosted? Han er under sin tårn lige nu. Den får på XP. I met someone in the forest. No, no, they met you. Wait.
fuck, jeg um. Follow me to victory. Yes, yes, Timo. Oh, fuck, I'm on E. Oi. Go, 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 go. Kørt igennem den. Cruiser bare igennem den. Den nægtede at have effekt. Skal du bruge blå ind i midten? Nej, jeg gør det. Jeg har ikke mulighed for at bruge alt min mand. Jeg skal ned i bunden og hjælpe. Ja, men jeg har ikke særlig meget liv. Han er missing mid. Okay. Der var mange, han har ikke. Jeg fik svampen. Han kunne ikke ramme svampen. Og lige der, Emil. Jeg kørte direkte igennem den, der skete ikke noget. Slow. Man er så langsomt, når man løber igennem en Timo svamp.
Jeg troede bare, det var cool. Hvad er det for noget? Teemo, no summoner spells. I har ikke noget flash. Der kommer Aldi. Headshot. Okay, den er med. Let's try. Formodent. That's all that matters. I can't purpose anymore. Hvad har du fået, Timo? Virkelig low. Like 10% HP. Så du, hvis du bare ulter hans tårn, og så ser han lige det der pink man. Ja. Man panties. Han ser bare. Jeg ved ikke, om det kan. Der er ikke så mange minions. Du kun gå ned og clear det minion wave, der kommer nu her. Gå ned og clear det minion wave, så pusher jeg med. Pas på. Ah, okay, du er ude af tone range. Ja, ja. Og så kommer der den minion wave. Og så kan vi push igen. Og så sker der ting i Ene. Vi fik tårn. Vi fik tårn. Var det vand, du havde stående nu? Hva? Var det vand, du stod oven i? Nej. Ja. Ja. Det vil jeg i hvert fald kalde det. Nå, til løs, hvorfor pinger du ikke?
tager de med tårnet. Jeg kan ikke hjælpe dig. Jeg er død. Hjælp mit liv. Ja. Hvor er kyst? Er det jo et stop hende? Hvad laver Jinx? Easy. Vi må pushe toppen. Yep. Det vil jeg også gøre, hvis jeg var ham. Ja, det vil jeg også. Altså det. Ser sgu ikke til noget måde, men han er stadigvæk en kælling. Ja. Hvorfor helvede han foran? Fordi jeg kører Frozen Mallet first item. Agtigt. For en Teemo? Ja. OP. Det er mega OP. Slow effect. Ja. Den der Velcock, det er han ikke andet end baby i midten. Jeg vil sige hej til Martha, ikke? No! Run! Han står sikkert ved sin ulve. Se! A little deep on you? No. Det var rent faktisk et kill på det der. Ja ja. Har vi en FK support? Så der kommer J op til dig, Emil. Improvements are made. Jeg spurgte op. Endt I er on. Nå, Rune, du skal bare løbe. Du kan ikke rigtig gøre noget her. Nej, fordi tårnet går på alle start af alle. Fordi Marcia han brugte Q, og så... Og så stunnede jeg ham, og så slog han almindeligt på mig. Og bagefter brugte Alistar sit stomp, eller hvad fanden det hedder.
Nej, det var da Marcy han brugte Q, så takkede der tårnet en anden champion. Takkede nej, der takkede den bare Miniusnet, der stod der. Det var det, da han kom ud af Q'en, der ramte han mig. Med et almindeligt slag også. Inden Alistair headbuttede, eller bombede, eller hvad fanden det var, han lavede. Ah! Nå, jeg har i hvert fald reportet den der fucking video. Der er minion i live. Jeg kan bare ellers drille dig. Jeg gjorde ikke skidt. Det stod bare. Hey. Jeg tog det. Hey. Det var et meget forkert sted at udtige. Donk. Nope. Wow, jeg blev dræbt af Teemo. Hvad laver du? Vi kunne da være gået ind der. Nej. Jo, han kunne bare lave knockout, så jeg ikke kunne stoppe. Nej, Emil var der ikke overhovedet, da du gik ind. Jo, han var. Nej. Du døde fucking hurtigere, end jeg gjorde. Ja, jeg gjorde. Se, jeg fik næsten dræbt alle på deres hånd. De er først livet op nu. Ja, du fik næsten dræbt nogen. Jeg fik dræbt en. Okay, hvis jeg fokuset velkogt, så tror jeg, at jeg skulle dræbe en. Det er ikke frem, fordi du tog den mest sejlige ud af dem. Nej. Den fucking tøs, mand! Han tør ikke gå mod mig. Woo! Han er fucking død. Jeg er lige med. Jeg tisser i bukken. Oj, jeg tisser. Død. Okay, nej. Meget hurtigere end dem. Push. Flip! Bombe!
Alle står på siden af. Go away. Do not like you. Længere væk. Ah, jeg tror, vi skal tilbage nu. Jeg har ulti nu også, så jeg kan... Er du klar? Hvis jeg stunner hende? Nej, det er jeg ikke. Han er lige startet på mig. Jeg ved lige før, at du kan dræbe alle startet. Ja, jeg kan dræbe alle startet. Okay, den kan du ikke skyde. Emil, what are you doing out there? Scout mission. Scouting. Cool. Der må godt ramme den der. Ah! Gone. Kill. Never mind. Kill. Kill. Emil, pas på. Ja. Lil, mission is clear, you know. Hvorfor skal Tito også spille? Det er vildt irriterende. Hvorfor skal jeg også tænke? Jeg synes, at alle vores kampe har gået helvede til. Hvorfor elsker du på den der? Hvis hun havde ramt mig, så havde hun kunne følge op. Så jeg kunne godt passe hurtigt følge op efter mig. Et flash auto attack, og så havde jeg været fucked. I wanna land right there. Geronimo! Jeg messed up Tibo! Emil, stop Tibo! Oh, I thought it was metaphor. Du rendte lige ved siden af ham! It was all part of my brilliant plan. Oh! And eventually got this. Yeah. Bitch. Så han ville, at han kunne tage mig. Jeg er 2 levels højere end ham. Nej, du er den pantheon. Jeg er også ved. Jeg er stadigvæk 2 levels højere end ham. Jinx ville gerne have haft det der for ham. I don't care. Hun er nu, hun får det. Shoot, hun er AD carry. Hun kan bruge det sådan, like rigtig meget. Hun kunne da gøre noget for det, mand. Det er for 2 levels pinget på vej, og lad mig få, please. Hun er for nu. Emil, let me Only if you're fast. Jeg har ikke flash, jeg kan ikke flash før den i min. Got fuck. It. Tag et round. Jeg kommer ned og hjælper. Shit! Abandon mission, abort mission, abort mission, oh what? Jeg har selv lige wardet, så nu kan det være, at de... Går efter Baron igen. De går ikke efter Bronn, nej. Oh shit. Defend! Fuck! Hvorfor overlevede hun? Nej, jeg vil ikke range for ignite. Åh, shit, der kommer jeg. Bare spørg på ham. Bare tøn på. Ej. Fældt med close. Der var et nanosekund til mit spyd, det var klar. Exactly. Hvad fanden er det også for en tøs? Dræbte han mig, så tog han tilbage, eller hvad? Things aren't looking good. Really? Stop super minion.
Altså, Jinx hun skader ingenting, hun skader Narda selv. Vi er alle enige om, at vi lige skal reporte ham der Nautilus. Jeg ved ikke engang, hvorfor han skred bare.